der må du lade være. Han vil ikke. Nej, altså, det er ikke dejligt, det lyd her. Det lugter også godt. Den skal være skarpere endnu. Kan I en sang med sådan noget? Ja. Ja. Hans så prøver vi lige at høre. Så må vi lige høre. Skal du gerne blive en højere tone før? Skal vi ramme den? Ja. Det var... Den er ligesom et barberblad. Ej. Så kender vi jo den her sang. Vi lider af det friske. Er vi klar?
Men det er fordi, jeg har kameraet tændt, så kan jeg tage billeder hurtigt. Hvis jeg slukker for det, så tager det tid, før jeg kan åbne. Nu kan han lægge sig igen. Vil du have en gulerød? Det er en gulerød. Vi er bange. Vi er bange. Nej, nej, nej. Hvad siger du? Nej, det er det ikke. Hvem er det? Det er Julie. Og hvad er det? Müsli bar. Müsli bar. Og hvad kunne du bare tænke müsli. Dig? Philip. Hvad kunne du tænke dig? Ja, jeg kan heller ikke. Karl, det er faktisk godt. Nu der er som lige her. Jeg tager meget dårligt. Kommer den anden gang. Hvad betyder det?